er mega akavet, hvis min papfar kommer nu, fordi jeg sidder bare og vlogger. Men jeg sidder i bilen og venter på ham. Han er over at hente nøglen til lokalet, fordi i morgen er det min 18-års fødselsdagsfest. Og jeg er så spændt. Jeg glæder mig så meget. Det bliver så fedt. Og jeg har slet ikke været aktiv på kanalen hele den her uge, men jeg har til gengæld arbejdet rigtig meget med nogle forskellige ting, der kommer til at ske. Og lige nu er der rigtig meget med YouTube. Altså det er virkelig, der sker sindssygt meget. Og jeg skal have styr på en masse ting og en masse aftaler. Og der er virkelig meget arbejde bag. Bare lige det med at lave en video, der er så meget arbejde, forarbejde og ting og sager. Men ja, nu sidder jeg og venter på ham, og så skal jeg skal bare finde ud af, hvad jeg gør med min makeup, og så skal vi over i pyntlokalet her senere i eftermiddag, og ja, så skal vi lige finde noget med noget højtaler og lys, og yes, og hvordan vi ligesom kan få lukket lidt af aftenen i morgen. Jeg vil rigtig gerne have med på den her fede tur. Jeg tror, jeg vil sørge for måske at få skaffet et GoPro. Det gør jeg ret fedt. Det er også lidt akavet, hvis jeg siger det nu, hvor der ikke er et GoPro. Men det kunne jeg rimelig grineren og sådan der. Kunne filme sådan lidt. Ja. Men nu venter jeg på, og så kommer jeg nok lige om lidt. Der kommer en bil og gør det. Og forresten så har jeg fået farvet mit hår. Eller det er ikke blevet farvet, for jeg lavede det om. Så der var flere krøller i. Det er sådan stort nu. Og ja, og lidt lyse striber og sådan noget. Så det er jo nyt. Og min hud, den har bare valgt at gå fuldstændig amok herop til min fødselsdag, så det er jo skide fedt. Og jeg har aldrig rigtig sådan en uren hud som sådan, så nu så det er sådan lidt irriterende. Det er så på min 18-års fødselsdag, min hud bare vælger at eksplodere, og jeg har ikke rigtig noget foundation. Så det er jo bare om at dække det med concealer. Men ja. Jeg er så spændt, og nu skal vi lige finde ud af, om jeg overhovedet kan få den nøgle til lokalet, fordi nu synes jeg, der går lidt lang tid, og jeg bliver lidt nervøs nu. Jeg er så bange for, at det ikke kan lade sig gøre ting nu, hvis det ikke kan. Det er også lidt, at jeg ikke havde, hvis min pappa kommer gående, så bare fedt. Jeg er hjemme nu, og jeg tænkte, nu kan jeg jo lige så godt vise jer, hvad jeg skal på, nu hvor jeg sådan der også skal til at finde ud af noget makeup, jeg skal på. Men i hvert fald den her kjole her, og den er sådan den er ikke lang, den går sådan lårene, I don't know. Jeg kan ikke helt huske det, men den sidder sådan stramt og mega glitrende og flot. Den efterlader glimmer, det er sådan lidt irriterende. Men så har den sådan en lukning her, så man lukker den sådan her, og så har den sådan en lille bitte turtleneck. Og så er den bare åben på ryggen, hele vejen ned, sådan lige over i en røv. Yes. Så den er jeg mega glad for, at jeg skal på. Og så skal jeg have falske ører på, og det bliver en kamp, fordi det kan jeg ikke finde ud af overhovedet. Og så skal jeg bare have nogle leggings på, nogle nylonstrømper hedder det, på. Jeg glæder mig virkelig meget. Vi finder ud af det, og det skal I måske også komme nok også til at se, så lad os komme videre i video. Lige nu er klokken ved at være 7, og jeg skal faktisk skynde mig rigtig meget. Nu er jeg blevet til lige at opdatere, sådan, så jeg havde lidt en idé om, hvad der skete, for jeg har ikke opdateret hele dagen. Men Cam blev hentet, og ja, nu der skal jeg ned til lokalet, og klokken det er ret mange, og det er pænt langt fra hvor vi bor. Sådan. Så vi skal derned nu og pynte mig og mine veninder, nogle af dem, og jeg er pænt stresset lige nu, så vi ses senere eller i morgen. It's been years since I had a change. Always a watch out. Lighter to the gasoline. Oh, couldn't hold me. Now I'm living better. Nå, men nu har vi jo pyntet, og prøv at se, hvor flot det er blevet. Og vi har virkelig... Wow, det er altså virkelig flot, guys. Det er virkelig flot. Og nu skal vi hjem og sove, fordi i morgen, der skal det være prom. Jeg skal Jeg har lige fået sådan en. Det sker der, når man skal pynte op. Men der er virkelig flot, og det bliver super godt i morgen. Vi ses i morgen. Hej. Hot chick in a black Corvette. Like she drove right out of a magazine. And oh my gosh, I never seen something so bright like the sky. Always guiding me. Oh my gosh, I never seen something so beautiful and rare. Let me breathe your air, baby. You
seeing visions, once in a lifetime. Only us till the end. Oh, put it on me. We just wanna get away. Faded, but it's so cursed. Like we bring you back to the 70s. Oh my gosh, I never seen something so bright like the sky. Always guiding me. Oh my gosh, I never seen something so beautiful.